Det er jo en læsart, jo. Det er forhistorisk til dyr, der har levet i virkeligheden. Du ved jo ikke, om drager har levet i virkeligheden. Der er ikke nogen beviser på det, jo. Det er der ikke nogen beviser på det. Der er beviser på, at at dinosaurer så har levet. Ja. Men man har aldrig fundet et skelet for en drage. Nej, ikke nu. Jeg ved sgu ikke. Jeg har 1000 sten nu. Jeg tror, der er en by i nærheden også. Er det godt at vande i en by? Jeg ved ikke, om det er godt at være i en by, men det er der, du finder flest ting. Så... Ja, herovre. Bare... I kan se på mig på kortet. Det er faktisk lige ved siden af os. Oh my god, man. Nu ved jeg, hvad det er. Det der øje. Ja, det er når du dukker dig. Så er det meget, du larmer. Højere øje, der. Nu bedre er du skjult. Nu lavere øje, der. Nu mindre er du skjult. Jeg tror, det er en procent, hvor meget skjult procentchance. Du går ned på hook. Altså, ja. Du crutcher engang. At den kommer frem. Tænker jeg. Ja. Hvad er det der? Buying and selling. Hvad mener de med det? Hvor kan man buy og sell hen? Der er en trader nogle steder på banen. Det er ikke så vigtigt, vel? Ikke at mindre, du er god til at finde meget guld. I can craft a bicycle. Nice. En almindelig cykel. Det stod der. Jeg har i hvert fald lært at craft en bicycle nu. Jeg ved bare ikke, hvordan. Bicycle chassis. Hold nu kæft, det er dyrt at lave, mand. Det er mega dyrt at lave, siger jeg der bare. Jeg crafter 50% faster nu. Altså, jeg ved det. Mm. Jeg har gået meget op i det der... food og... alt det der food og alt det der medic der. Det har jeg gået rigtig meget op i. Og så lidt muldyr. Jeg er bare et muldyr. Jeg skal bare lave mad og vand til jer. Nå, nu skal jeg vel tilbage for at se, om I har vand og mad der. Det har jeg ikke holdt øje med i et stykke tid nu. Ja, jeg mangler vand nu, kan jeg se. Selv. Der er sådan en dråbe. Ja, jeg er på jeg rød, så er det godt, du lige sagde det. Den er god med mig. Kun. Jeg må nok ned og hente noget mere vand, hvis det ikke er inde i... I har... I husk lige at kigge i... Inde i...
ind i hvor der er ild. Om der er vand inden og. Fordi det er ikke altid, jeg lige når for den tømt. F, du drikker, mand! 3! You are hot, find shelter. Hvad står der her? Jeg ved ikke, hvad står der. Prøv at komme og kig. Den første kasse her. Okay. En ting at være ordblind, ikke? Men det der, det... Hvad står der lige der? Fluff. Ej, det var nu undskyld, Mikkel. Det hedder Kloff. Hvad står der der, Mikkel? Lige lær. Kloff. Det er da godt, jeg kender min egen bror, jeg ved, hvad han mener. Det var da helt vildt, det der, Mikkel. Jeg prøver mig jo bare frem. Kan du ikke bare skrive tøj og... Nej, for det er engelsk spil. Lol, det er engelsk spil, så skal det stå på engelsk. Det er tøj og fiber. Tøj og stuff. Stuff. Animal things. Alt hvad du kan få fra en Kan du ikke bare skrive stuff? Tøj og stuff? Jo. Hvad dansk det er det, vi dansker, vi fatter det godt nu. Det så fandme sjovt ud, det der. Jeg æder altså lige en af dem der. Jeg kan lige se, jeg drikker lige en af dem her. Så den der. De kunne jo godt lige have lavet det, så det så ud som om, det var det, man et. Som der er på logoet på billedet, ikke? Men det er det ikke, nej. Så nej, det er bare en lort, du stikker ind i munden. Ja. Nu er jeg igen for hot, før jeg stod derovre. Det var da helt ufatteligt. Ah, den der, den kan du da sige, Brian. Lige nu kan jeg da. Der er en god cash kan... op på dit radar. Men jeg kunne da ikke se den drop nogen steder. Der kan da ikke se, hvor langt den på er fra. På mappet. Kan du ikke på mappet? Det ved jeg ikke. Åh, den er langt væk, mand. Prøv lige at kigge på mappet. Ja, ej, det er ikke så langt. Det er ikke så langt. Ja, jeg ved, hvor langt der er en waypoint. Du kan... Bare brug din koordinater oppe i top. 0,9 km. Hold nu kæft. Nå, det prøver vi. Det er 1 km væk. Og nu fryser jeg. Kan det her være leder med under? Enten er det for varmt eller for koldt, mand. Nu siger den også, jeg er wet. You are wet! Ja, det vil stå at være nede i gang vand eller eller andet. Det må jeg heller ikke være, eller hvad? Jo. Tæller bare, du er våd, fordi du har tøj på.
det er sådan, det, spillet det mener sådan lidt, at man er lidt halvdum, fordi at du forstår ikke, at du er våd, når du går igennem vand, altså. Det skal det jo, altså. Det er ligesom, der skal stå på, i brugsvæsenet, og ikke bruge op din kat i mikroovnen. ja. Og ellers så bliver du bare savsøgt. Ja. Åh, det her, det har eddermame ikke været særlig godt for mine cigaretter, det her i dag. Reno, der har rørt alt for mange cigaretter. Lige i dag har jeg, ja. Det skulle da ikke godt, Mikkel. Eller bare stop med det. Det er nemmest. Ja, det er det. Gør ligesom din bror. Kold syrker du. You cold find cloth, shelter og anything. Ja, jeg ved godt, jeg fryser. Så må jeg fryse. Du kan godt dø af kulde. Ja, men til at man dør af kulde. Jeg inviter zombierne ind i vores lejlighed. Det er Jørgen Barsel, slår dem ihjel, ikke? Jeg har i hvert fald bygget trapper til dem. Fornem. For, hvad med den røde løber? Kan du have også rullet den, eller hvad? Ja. Der er også en rød løber foran den. Jeg har fundet noget alien-ting. Nej, det var så bare en sten, der lignede. Ja, du skal passe på, der er nogen zombier. De kan sprøjte sådan noget grønt slim. Det skal du også ikke lige få på dig. Ej, så siger vi det. Det går pænt ned. Men de er stadig ikke fikset, at man har 3 km lang arm. Nej, det har de ikke. Er du rent for det? Nej. Der er sgu da en by herover. Ja, det siger. Du har sgu da ikke været helt herover. Jeg ved ikke, hvor der er. Kan jeg sige det lidt? Nope. Der er også en tættere på os. Der er 5 boxgødshot. Shotgun skud. Masser af canned food igen. Altså, mad det kommer vi sgu ikke til at... Og ham der, han ser farlig ud. Han har sådan et andet gift rundt om sig. Okay, de har gift herovre sådan noget. Ligesom de har masser af gift rundt om sig. Guys. Ja. Jeg er ikke sikker på, at det er ikke bare fordi du er i nærheden af det brændte område. Nej, jeg ved ikke. De ser ud som om de har sådan noget gult noget snask rundt om sig. Ligesom en stor sværm af vipse. Jeg er overburden, så det synes bare 2.
noget, jeg skal være bange for. Øft, man, det tager lang tid at komme væk herfra. Jeg er overbøget. Det er ikke fordi, jeg siger, at de her dage, de tager lang tid, men jeg kan ikke huske, hvornår det sidste var nat. Nej, det er ikke så lang tid siden. Det er ikke så lang tid siden, synes jeg. Jeg synes, det har været tredje dag lang tid. Det er vel fint nok, er det ikke? Ja. Ja, det synes du ikke? Hvor det tager til halvanden time. Halvanden times per dag? Nej, men det er ikke dig, der går rundt og laver... Nej, det er mig, der bygger bygningen. Jeg sørger sgu for, at du er i live, du. Det gør jeg da også. Hvad vil du gøre, hvis du ikke har en bygning at beskytte dig så lige? Det ved jeg ikke. Så vil jeg kravle op i en høj bygning, hvor de ikke kan komme hen til mig. Det er jo helt bygningen ned. De er jo helt bygningen ned, gør det. Ja, det gør de. De er fast ligeglade. Så ved jeg det, ikke? Har jeg prøvet at gemme mig på et tag, de er fucking ligeglade. Så river de bare væggene ned rundt om. Airdrops og alt muligt, der er kraftigt langt til det airdrop, som du sagde, der ikke var ret langt til det. Der var 1 km. Kræfter mig også langt med det over bjerge. Hvorfor vil den ikke loot den der? Så jeg loot det æg der. Jeg skal have en masse æg med hjem. Æg, det smager godt. Jeg bliver bare forpustet hele tiden, det er helt vildt. Gør jeg sgu. Hvad er det her for en mærkelig en? Han går og hopper rundt. Altså, er det ikke de der æderkopper? Det ved jeg ikke. Det ved jeg sgu ikke. Det er, ligner sådan en eller anden zombie, der hopper rundt. Han ser virkelig utilpas ud på sig selv. Coffin. Okay. Jeg er på vej væk. Oh shit. Jeg er på vej væk. Vi har zombier herovre. Fuck. Hun nåede at skrige. Kommer. Ah, jeg er lige forbi hovedet på hende.
Kom herover, kom herover, kom herover. Kom herover. Ja, ja. Det var det. Der må du så gå ud og tjekke lignende. Du tjekker bare din... Tjekker bare kassen med sten. Giv mig. Ja. Jeg har 14 sten. Ja, det er, jeg er næsten lige dag 6-12. Næsten 18.000 sten indtil her. Nej. 18.000? Ja. Stak er på 6. Godt nok mange sten, du har været ude af hæk. Jeg synes, det har taget lang tid for mig at bare hente 14. Sten til et stykke tid, eller hvad, Kipper? Ja, må vi håbe. Tror du, vi overlever? Ja, tror jeg. Kan du opgradere med den der? Ja. Lol. Det er jo bare en hammer, jo. Hvorfor skulle I kunne opgradere med den? Hvorfor hvem har skudt på fountain? Tror jeg, jeg kom til at ramme. Du skal bruge læder for at reparere den. Det har taget en krig at komme hjem, det her. Hvor går jeg langsomt. Der er også for olie. Ja. Hvis du finder tankstationer, så gør du for olie. Jeg har olie. Jeg har olie her til jer. Hvorhen man kommer ind hen? Ind ad døren. Kan jeg ikke bare lige smide alt mit lort her? Så kan I lige selv sortere det. Eller hvad? Det ved jeg ikke, det kan du vel godt. Jeg vil bare lægge den i den, der hedder rod. Kan I lige selv ud, så kan I lige selv sortere lortet. Det var da utroligt, jeg må hellere tage noget vand med, fordi jeg synes, jeg helt sikkert bliver tørstig. Og jeg er træt af at rende ind herinde hele tiden. Ja, og de er heller ikke dumme mere, Kipper. Hvad? Zombierne. Hvorfor er de ikke dumme mere? De går efter døren. Det gjorde de ikke denne gang. Der gik de sgu efter væggen.
altså stadigvæk vand i mad og vand. Åh ja, jeg tog kun halvdelen. Og masser af mad. Masser af mad. Det kommer vi i hvert fald ikke til at døje med mad. Ej, det er første gang, jeg har prøvet det, men vi rent faktisk har mad til at beklare os. Jeg har så også sørget for det. Jeg har jo én mand. Jeg er jo specificeret til at lave mad, jo. Jeg laver ikke andet. Jeg laver ikke noget af det, han laver. Vægge eller graver eller noget. Jeg er kun ude at hente mad og hente vand og samle materiale, jeg ser på vejen op. Hvis du forstår, hvad jeg mener. Mm. Det vil jeg gøre. Jeg husker at plante træer på et tidspunkt, Kipper. Ja. Jeg har masser af gascans. Dem har jeg eddermame meget af endnu. Wow! Chok, jeg fik der. Åh, der er en workbench der. Jeg er i gang med at dis eller smadre den. Åh. Kan jeg ikke bruge den? Nej, men de ting, der kan åbnes, må du helst ikke smadre, oh! Fordi at, der er respawner. Åh! Oh! De ting der kan åbnes, hvor jeg må helst ikke smadre, fordi der kan respawn i. Det respawner igen. Nå, okay. Hvorfor kan det her, der er oppe i her? Der er sgu da en pung, der er en pung her oven på den her. Der er sgu da kugler i, mand. Ja. Hvad er det? Okay, så alt hvad der respawner, man ikke slår i stykker. Ej, alt hvad der kan åbnes og tage ting i. Altså, man kan så sige, at du kan åbne biler og tage ting i dem, men dem er du også nødt til at skille af, fordi der er specielle ting, du kun kan få med at skille biler. Ja, benzin og motorer. Kan du ikke komme herop med den shotgun der? Ingen shotgun. Rifle. Så gun. Rifle, et eller andet. Hvad er det? Hvad er det? Ja. Der kommer lige en mere. De er døde? De to her i hvert fald. Godt nok, der er ikke flere hop. Der er nemlig en masse loot herop. Jeg tror det er hver syvende dag, det respawner. Bier og få en øl. Så typisk det der hver gang, man skal gå i stykker.
Iron pickaxe. Nice. Den skal der lige hernede. Godt fundet. Sådan en havde jeg da ikke. Nej. Jeg har da også fundet en crossbow. Lækkert. Og jeg har også fundet en marksman rifle.